du modtaget brev fra SFI? SFI var det, der tidligere hed Socialforskningsinstituttet, men nu har det skiftet navn til det Nationale Forskningscenter for Velfærd. Lige nu gennemfører SFI en undersøgelse på døve og svært hørehæmmedes livsvilkår. Lige nu er vi i gang med den første fase, og det er en spørgeskemaundersøgelse, der blev sendt ud til døve og svært hørehæmmede. Vi har sendt ud til 1.800 personer, men det er ikke nok. Vi kunne godt tænke os at få fat i flere. Der er nogen, som ikke har været med i vores registre, eller måske er forskningsbeskyttet, og derfor ikke har modtaget brev. Så derfor, hvis du ikke har modtaget brev, så send en mail til os, og sig, at du godt kunne tænke dig at deltage i undersøgelsen. E-mailadressen er fl@sfi.dk. Når du sender mailen, så husk at skrive navn og adresse. Så får du spørgeskemaet tilsendt. Der er et krav, og det er, at du skal være døv eller svært hørehæmmet. Og det betyder, at din hørelse skal være under 70 dB, og du skal yderligere være mellem 16 og 64 år. Hvis du synes, det er svært at gå på nettet, eller du gerne vil have hjælp til at udfylde spørgeskemaet, så kan du kontakte nogle af foreningerne eller organisationerne her i Danmark, som arbejder inden for døveområdet, eller sende en mail til os, og så har du mulighed for at få hjælp til det. Jeg håber, at I også vil kontakte flere i jeres netværk, f.eks. venner eller bekendte, og spørge dem, om de har modtaget undersøgelsen. Og hvis ikke, så kan de kontakte os, og så kan de sende deres besvarelse til os. Spørgeskemaet har mange forskellige spørgsmål, der omhandler livsvilkår, og det er alt fra f.eks. helbred, psykisk og fysisk helbred. Det kan være i forbindelse med familielivet, uddannelse, arbejde, men også om dit sprog, din identitet og de muligheder for at deltage i samfundet. Vi håber, du vil besvare spørgeskemaet.